Hej Lars, her kommer så lige en video af hytten, som ser ud i dag. Heromme, det er så det, hvor man kommer ind. Det er jo, ja, og det her køkken her, det skal sættes op herude. Det er et køkken, Benny han har, hvad skal man sige, leveret fra hans gamle lejlighed. Her er så indgangen. Der er sådan en stor skydeport, der er lige derovre. Og her har vi så det er berømte træ, hvor man tog kokesteder. Det vil sige, her der skal være, lige her på den plads, lige der kommer til at bo et spisebord, spisestol eller noget der. Og her går vi så ind. Bag det vindue der skal Benny og Natty bo. Ja, kommer ind for, at du kan se, det er ikke mange møbler vi har endnu, fordi vi kom ikke så langt. Lige så lige pludselig gik pengepunkten tom. Men vi har, ja, vi ligger til fjernsyn på gulvet. Du kan se, det ser ikke skide blødt ud. Op på fjernsynet. Ja, så går vi herud. Der er køleskab. Der er så det værelse, de kommer til at bo på. En seng for Bennys seng. Garderobeskab for Benny. Lidt mørkt herinde, men det går nok. Ja. Skal vi igen. Her kommer til at stå en skank. Kommer til at stå herovre. Og spisebord. Du ser, der er et lille køkken, men det er ikke så stort. Det der derovre. Det er et lille tekøkken. Herude bagved. Der kommer så ind til badeværelset. Det er ikke det vildeste badeværelse, men det er et badeværelse. Det er dejligt. Varmt vand, det får man sådan elektrisk varme hernede. Men det er bare lidt koldt vand alligevel. Så kan jeg sidde her og lave en prutter. Her. Ja. Og så kommer vi ind i vores værelse. Her med vifte. Det er så dejligt her, der har vi også aircondition. Der. Men det er så genialt indrettet det her. Du kan se her. Der er sådan noget net på her, hvis du kan lægge mærke til det. På billedet der er sådan net. Det vil sige, at vi har altid åbent vinduer, så der kommer ikke moskitos ind om aftenen eller om natten. Så vi har faktisk aldrig aircondition tændt. Så her i dag har jeg lige betalt strømregning også. På 188 baht. Hvilket er det samme som, jeg tror det er under 30 kroner. Måske 40, jeg ved sgu ikke, hvor meget var det der. Men der kommer så til at stå Benny en sofa herovre. Stor sofabord, som Benny har. Og ja. Så Bennys store stævnlæg, det tror jeg ikke, vi støtter til. Vi har det bare som det er her. Og så har Benny 2 andre tv'er, som bliver sat op ind i hver værelse. Ja. Så. Og jeg er herude bagved. Har vaskemaskinen. Står på tøjet tørre. Der ser jeg solen skinner for en dejlig himmel. Her er det baghaven. Herude der er faktisk meningen. Hedder det faktisk meningen, at der skulle være sådan en overdækket tag der. Du kan se der. Så går længere ud. Så skulle køkkenet være her. Men nu er det ikke lige budget til det. Og så her skulle der være i haven. Skulle der være sådan 2 dæks. Det er sådan 2 store platforme. Så det løftede sådan, du ved, sådan 10 cm. Måske 15 for jorden. Og så er det helt plant. Så hvis det regner, så er der vand nedunder. På når det regner, så regner. Og så skulle der være halvtagen over, eller sådan præsending-agtigt. Man kan tage op og ned. En stor parasol og sådan noget. Ja, det er sådan haven ser ud. Huset. Så. Men vi ses ved. Hej.